Hej Trashies og velkommen til en ny matematikvideo. I dag skal vi se, hvor lang stor og syd Østbroen er. Altså Østbroen er Storebæltsbroen. Og for det, så skal man hernede i input. Hernede i input, der skal man skrive 0, punktum, og så 5 nuller. 1, 2, 3, 4, 5. 2, x i anden, skriver man paddehat, plus, det er rigtig vigtigt, at vi får et minus her foran faktisk, ellers kommer den til at vende helt omvendt. 0, punktum, 0, 14, x. Så får vi den her streg her. For at få den her til at være lidt mindre, så trækker man den lige lidt ud. Det kan man godt lige. Ja, sådan der. Så har vi Østbroen af Storebæltsbroen fra siden. Og så for at finde ud af, hvor høj den er og hvor lang den er, så skal vi først og fremmest hernede i input skrive den her fx, har vi den toppunktet her, som er, ja, det er 3500,24,5. Og så for at finde, hvor den krydser hen på, hvor den krydser x-aksen, skriver vi rod, polynomium, fx. Og så har vi fundet ud af, at den krydser her. Og så har vi fundet ud af, at den går, Østbroen er lige præcis 7000 meter lang og 24,5 meter høj. Og det er sådan, man finder ud af det. Så, farvel. Og vi ses til næste lækre matematikvideo.